Du lytter til Samtaler om stress, podcasten, der tager dig hele vejen rundt om stress. Jeg opsøger både faglige eksperter og den personlige historie. Her får du kvalificeret oplysning om stress og nye perspektiver på samfund og individ. Og mit navn, det er Linda Klod Præstholm. Når jeg ikke laver podcast, arbejder jeg som stressbehandler. Velkommen til Samtaler om stress. I dag der sidder jeg over for Mette Vesterager. Velkommen til, Mette. Tak. Har du lyst til at præsentere dig selv? Jamen, det kan jeg godt. Jeg er filosof og rådgiver og coach, og så er jeg forfatter til et par bøger, blandt andet den her Stress og eksistens. Nye veje til at forstå og bekæmpe stress. Ja. Og det er jo derfor, jeg har spurgt, om du har lyst til at tale med mig. Ja, du har faktisk stået på min liste, siden den udkom, så nogle gange så går tingene ikke så stærkt, men nu lykkedes det, at vi taler sammen. Det er jeg rigtig glad for. Altså, der gik også noget tid før, at jeg læste den her bog. Altså, jeg havde læst, du var filosof, og jeg havde også læst, at det havde noget med filosofi at gøre. Og eksistens, som peger ind i noget, ja, netop hvordan vi er i verden. Men jeg tænkte på, om du allerførst kunne sige et par ord om, hvorfor er det interessant at se stress gennem filosofiens øjne? Det synes jeg, det er, fordi vi ofte har en forsimplet forståelse af stress, hvor vi sammenligner det lidt med det her med, at zebraen, der møder løven ude på savannen, og bliver stresset og kan reagere ved at flygte eller kæmpe, eller vi jo også som mennesker kan spille død og fryse, ikke? Og det kan være en fornuftig nok forståelse i nogle sammenhænge, men vi kan ikke forstå mennesket på samme måde, som vi kan forstå en zebra. Altså, mennesket er et helt andet form for væsen. Vi er meningsskabende, selvreflekterende væsener, og det har enormt stor betydning for, hvordan vi forstår stress. Og for eksempel sådan noget som oplevelsen af at miste sig selv, og kontakten til sig selv, det at miste mening, det er meget nært forbundet med stress. Og det er nogle af de forståelser, som man går glip af, hvis man ser på det på en ikke-filosofisk måde, synes jeg. Mm-hmm. Ja. Og så har vi en forsimplet forståelse af det at være menneske tit, når vi taler stress. Altså den måde, vi ligesom individualiserer meget årsagerne til stress. Og der synes jeg, at det filosofiske blik kan skabe en meget mere bred og sådan strukturel forståelse af stress, der ser mennesket simpelthen i et større perspektiv. Mm-hmm. Ja, så det har både noget at gøre med, at der er både en individuel vinkel på det, men der er også en strukturel vinkel på det. Ja. Så man både kigger på, jamen, hvad er det ellers, der sker inde i os mennesker, som du siger, ikke? Vi skaber mening med tilværelsen, og hvordan interagerer vi i forhold til vores omgivelser. Ja. Og så er der noget med de samfund, de strukturer, der er i samfundet, som vi har bygget op, som du også er rigtig god til at beskrive, synes jeg, i din bog. Tak. Og det er også noget af det, som jeg synes, der er virkelig, virkelig vigtigt og spændende, men vigtigt at få ind i, når vi taler om stress. Så det ikke bare bliver hele tiden fingeren, der peger på den stressramte og siger, hvad kan du gøre? Og hvad skal du gøre, og hvad skal du ikke gøre? Ja, og det er jo meget vigtigt for stressramte også at forstå det. Altså jeg oplever, at det er det er forbundet med, altså det at forstå sin situation er enormt vigtigt, når man er stressramt, fordi det kan være svært at forstå, hvad der sker. Og der har vi, hvis det bliver for meget, sådan nogle indre forklaringer, der knytter sig til individet, så er der også en masse skyld og skam. Altså udover at det grundlæggende er forkert, så har det også nogle dårlige konsekvenser i kraft af, at det gør, at den enkelte føler sig skyld i sin egen stress, og der er en masse skam forbundet
Og det gør situationen endnu værre. Så det her filosofiske perspektiv har simpelthen en anden sådan menneskeforståelse. Det er jo grundlæggende også det, som Søren Kierkegaard, som jo er sådan, en af sådan grundlæggerne af eksistentialismen, jo også skriver det her med, at vi har en forkert menneskeforståelse, hvor vi ligesom kan forstå mennesket som sådan et isoleret, afsondret individ. Vi kan kigge ind i os selv, og så kan vi forstå os selv ud fra nogle personlighedstræk, eller sådan nogle enkle beskrivelser, men det kan vi simpelthen ikke. Vi skal forstå os som en del af den verden, vi er en del af, og derfor så skal vi også kigge ud og se, hvad er det for nogle forhold, vi er underlagt. Hvad er det for nogle eksistensmuligheder, vi har som menneske, hvis vi skal forstå os selv. Det synes jeg er helt utrolig vigtigt. Og jeg ved ikke, om det er det første kapitel, men i hvert fald en af de første hedder også et opgør med individualiseringen af årsager til stress. Kunne du tænke dig at fortælle lidt mere om det? Ja, vi har sådan i hvert fald 3 grundlæggende årsagsforklaringer på stress, som er meget udbredte, som handler om, at enten så bliver man stresset, fordi man har nogle personlighedstræk. Altså man er for detaljeorienteret, man er for perfektionistisk, og så bliver man stresset af det. Og det vil så igen sige, der placerer man jo så årsagen hos det enkelte individ. Og det er der sådan set ikke forskningsmæssigt belæg for at hævde, at det er sådan. Tværtimod så er der forskning, der viser, at når vi bliver stresset, så får vi en adfærd, der bliver mere detaljeorienteret. Og det er jo forståeligt nok, fordi når man bliver stresset, så oplever man, at det kan være lidt svært sådan at få greb om tingene, og den situation, man er i. Så man bliver mere optaget af at få styr på tingene. Og det bliver sådan en negativ spiral. Men det er altså ikke fordi, man er udstyret med nogle personlighedstræk. Men det er mere en konsekvens af, at det er en af de konsekvenser, stress kan have. Så er der robusthed, som man jo også taler meget om i forbindelse med stress. Og man bliver åbenbart stresset, er der nogen, der hævder, fordi man ikke er robust nok. Og der må man jo også bare sige, at det er der sådan set heller ikke forskningsmæssigt belæg for at sige. Og i virkeligheden har det nogle ret negative konsekvenser, fordi det at efterspørge robusthed og robuste medarbejdere, jamen det er jo noget, vi forbinder. Det er jo noget, man træner for eksempel i militæret. Ikke? Altså, at når man sender soldater ud i krig, jamen, så skal de kunne lukke ned i forhold til for deres empati, for andre sociale kompetencer. De skal kunne udholde utrolig meget pres. Ja. Og ikke se, fjenden må jo ikke ses som mennesker, så det her med at lukke ned for de her sådan menneskelige egenskaber, det bliver man jo trænet i for at blive mere robust. Og altså det tænker jeg ikke er særlig godt, at vi fokuserer på det rundt på i organisationer på arbejdsmarkedet generelt. Og det der jo også sker, det er, at vi får mennesker, som bliver presset til det yderste, og som jo ikke kan holde til det. Altså det er jo nogle voldsomme belastninger, som soldater kommer hjem med. Men det ser vi jo også i organisationer, altså PTSD, ikke? Posttraumatisk stresssyndrom, det får rigtig mange mennesker i organisationer rundt omkring, hvor stress får en traumatisk karakter. Ja. Så hele den her fokus på robusthed, mener jeg grundlæggende er problematisk. Og så er der en tredje også forklaringsmodel. Jeg skal måske lige knytte også en ekstra kommentar der med robusthed. Det skulle jo være mærkeligt, når vi nu ser, at forekomsten af stress er stigende, og har været stigende igennem mange år, så er det jo en mærkelig forklaringsmodel at sige, jamen det er fordi, vi er blevet mindre robuste. Det skulle være mærkeligt, at vi som mennesker
skulle have gennemgået en eller anden proces, hvor vi så blev mindre robuste. Ja. Ikke? Altså, og så i øvrigt også, det skulle ligesom være den enkelte skyld. Altså, det synes jeg, det har svært ved at se sammenhængen i. Og så er der den tredje forklaringsmodel, den her krav-ressourcemodel. Ja. At jamen, man bliver stresset, fordi man er udsat, altså der er nogle krav, der overstiger de ressourcer, man har. Det, der er jo det kan jo sådan set lyde umiddelbart meget fornuftigt, men det, der er en væsentlig pointe ved den model, det er, at der er sådan en bufferhypotese, altså det, at man kan, altså forbundet med den her model, det, at man kan kompensere. Det vil sige, hvis man er udsat for nogle lidt for høje krav, så kan man kompensere ved at tilføre noget på ressourcesiden. Mm. Det vil sige, at man kan give noget social støtte, man kan involvere personen noget mere i arbejdet. Hvis vi taler om en organisation, at nogle krav overstiger en medarbejders ressourcer, så kan man give noget social støtte, man kan involvere medarbejderen mere, man kan kompetenceudvikle. Men der er forskning, der viser, at hvor man undersøgte udbrændte mennesker på arbejdsmarkedet, som viste, at det faktisk graden af udbrændthed var uafhængig af, hvor meget støtte og involvering og kompetencer udviklende tiltag, de havde fået. Mm-hmm. Altså, at hvis man er udsat for umenneskelige krav, så er det ligegyldigt, hvad vi gør på ressourcesiden. Så bliver man syg. Mm. Så vi skal passe rigtig meget på at sådan dyrke denne her krav-ressource-model alt for meget. Altså, hvis kravene er for høje, så skal man sådan set bare sænke kravene. Man skal ikke nødvendigvis så arbejde med sig selv eller alle mulige andre ting. Det kan give rigtig god mening, når vi kigger på strukturer, synes jeg, de her forklaringsmodeller. Altså det er godt med nogle robuste strukturer. Det er også godt, at når man har en eller anden afdeling eller en organisation, man kigger sådan på, hvad er det for nogle opgaver, vi skal løse, og har vi ressourcerne til det. Ja. Men når vi kigger på det enkelte individ, så dur de her forklaringsmodeller, altså de holder simpelthen ikke. Nej. Og nu brugte du lige ordet umenneskelige krav. Ja. Kan du sætte nogle flere ord på, hvad du mener med det? Fordi det, som jeg også oplever, det er, at der folk kan ikke se, at kravene er umenneskelige. Nej. Jeg møder også rigtig mange, som siger, jamen jeg er ikke stresset, fordi det har jeg ikke nogen grund til at være. Altså hvor de sådan set ikke, de taler ikke ud fra, hvad er det for nogle symptomer de har, hvad er det de oplever, men de kan simpelthen ikke, når de kigger på deres liv og deres arbejdsliv, så kan de ikke se, synes de ikke, de har nogen grund til det. Og det er også fordi, at vi tror, at stress også altså i høj grad handler om at have travlt, og det er selvfølgelig også relateret, men det handler også om at være udsat for det, jeg også kalder umulighedsopgaver. Altså man er stillet en opgave, som man grundlæggende ikke har mulighederne for at løse. Og jeg har blandt andet også en case i min bog med en, som en IT-arkitekt, som skal løse nogle opgaver, men de organisatoriske muligheder er begrænset simpelthen. Han har simpelthen ikke, der er hele tiden en masse, der skal involveres i det her projekt. Der er en masse, der har en mening om det, der ikke har. Det bliver svært at træffe faglige, gode beslutninger. Og det er ophav til rigtig mange frustrationer. Og det tror jeg rigtig mange kan ikke genkende til, at der bliver truffet beslutninger ud fra nogle sådan overordnede hensyn, som ikke tager udgangspunkt i faglighed, og heller ikke tager udgangspunkt i, hvordan kan vi moralsk forsvare og behandle andre mennesker. Og det at få det blik for, at det er virkelig ophav til stor stress, det tror jeg er rigtig vigtigt. Ja, der er også, der er nogen, mange, der bliver stillet en opgave, hvor de kan se, altså den er umulig på forhånd, ikke? At jeg skal lave det her projekt. Ja. Inden for den her økonomiske ramme, og inden for den her tidsramme. Men det, som min faglighed siger, man skal gøre, det går ud over de her rammer. Ja.
Og det, som der så sker, det er, at folk prøver at gøre det alligevel. Ja. Fordi de siger, at rammerne er jo sat. Ja. Så må det være sådan, det er. Og så er det jo, det bliver umenneskeligt. Ja. Men lige det eksempel, og også altså det, du skriver, du er jo op imod nogle store kræfter. Ja. Fordi der er mange, der ikke forstår det her. og der er også mange, altså nu fremhæver du lige sådan nogle som Psykiatrifonden, som jeg også har undret mig over tit. Ja. En anden ting er, når vi kigger ind på diverse fagforeningers hjemmeside, førstehjælp til stressramte, så er det jo alt sammen individualiseret. Ja. Der er ingen, der vil pege på, at der kan være andre årsager. Nej, det mangler vi det mangler vi meget forståelse for. Og når jeg møder stressramte, og nogle gange så kommer de ikke til mig i første omgang på grund af stress. Men det kan være andre årsager. Jeg arbejder også meget med ledelsesudvikling, så det kan være i sådan et ledelsesudviklingsprojekt, hvor jeg så møder en person, som har nogle meget klare stresssymptomer, men som netop ikke rigtig selv synes, ja, men det går heller ikke for godt, men omvendt så er det netop svært at ligesom forsvare at kalde sig stresset, fordi det kan være svært at forstå, og fordi at man så netop også bare får at vide, hvis man nu kommer til at sige, jamen jeg har nok noget stress, så kommer man ind i denne her forklaringsmodel om, jamen så er det dig, det er noget galt med. Og så må du ligesom arbejde med dig selv. Og det er sådan hele den tankegang, man bliver mødt af, det fylder simpelthen så meget. Så når så jeg beder folk om at fortælle lidt om, hvad er det for en arbejdsopgave, de er stillet, hvad er det for nogle muligheder også, de har for at løse den, jamen så siger jeg også til dem, jeg kan godt forstå, at du oplever dig som stresset. Det har ikke noget med dig at gøre, men prøv lige at høre på, hvad du også fortæller mig, når du fortæller om, hvad det er for en opgave, du har stillet. Det er jo, der er jo nogle umulige forhold i det, som du faktisk hele tiden løber hele tiden panden ind i en mur. Ja. Og der er det er jo svært også i en organisation. Man kan jo ikke ændre på den organisation som enkelt individ. Men der er det min erfaring, at forståelsen betyder rigtig meget. Det er, at man får det blik. Ikke? At man forstår, at der er nogle organisatoriske forhold, og også nogle sådan almen kulturelle forhold, som gør sig gældende, og at hvis man får det blik, så er det utrolig hjælpsomt. Ja, og et af de blik, det kunne jo være det, som du også har skrevet et kapitel om, det der hedder præstationssamfundet. Ja. Hvor at vi alle sammen bliver fokuseret på at præstere, og bliver på en måde vores egen indre leder. Ja. Kunne du tænke dig at sige noget mere om det? Hvad det betyder, det her præstationssamfund? Ja, altså jeg tror rigtig mange medarbejdere har oplevet sådan, at der til sådan virksomhedsarrangementer bliver slæbt nogle elitesportsfolk ud og skal holde noget foredrag om, hvordan de vandt en eller anden VM-medalje. Eller VM i roning, og hvad pokker jeg ellers har hørt om, håndbold. Ja. Og, ja. Så vi har et ideal om, at elitesportsfolk er ligesom, ja, det er idealet på hvordan vi skal være alle sammen i vores arbejde, hvordan vi skal håndtere det. Jeg synes da, det er rigtig fint med sport, og jeg sidder også og ser forskellige sportsudsendelser, kan også blive meget rørt over gode, store præstationer, og det synes jeg er helt fint. Vi skal bare ligesom adskille tingene lidt. Hele det her præstationsregime, som vi ser inden for elitesport, skal bare ikke ligesom skvulpe over til, at når det er sådan, vi så skal leve vores arbejdsliv. Fordi at elitesportsfolk, de har jo en relativt kort karriere, og de skal også der er jo i hvert fald også en del piller, der bliver indtaget undervejs. Og der er også mange skader og så videre, og det er jo faktisk egentlig et meget godt billede, desværre, på også det, vi ser i arbejdslivet. Ja. At der er nogen, hvor karrieren bliver kort, fordi at de bliver udsat for et alt for stort pres. Ja. Så
Så vi skal ikke bruge det som et ideal, men det bliver det desværre. Og fordi det at præstere bliver ligesom, jamen vi taler utrolig meget om det, og meget high performance, og jeg ved ikke hvad. Og det skal vi altså bare passe på med, fordi der også er forskel på som elitesportspersoner skulle præstere i nogle få minutter måske, eller ganske få timer om ugen, og så have en 37 timers arbejdsuge eller mere. Ikke? Det er 2 helt forskellige verdener. Så er der også det interessante ved, det vi skal være utrolig opmærksom på ved præstationssamfundet, det er, at vi har fået et meget stort fokus på sådan den her indre motivation, passionen som drivkraften. Det er der rigtig meget godt i. Det er jo dejligt at være passioneret om sit arbejde. Men det er blevet et krav. Ja. Og det skal vi være meget opmærksom på, at frem for at arbejdet tidligere handlede, der fik man ligesom besked på, hvad var det for en opgave, man skulle løse. Der var nogle meget klare krav. Så er det i dag kommet meget over på individet, der ligesom selv skal finde ud af, hvordan du skal se muligheder, ikke? Jo. Og du skal selv ligesom finde ud af, hvordan vil du gerne løse tingene. Så det er blevet overladt til individet selv at sætte grænser for sit eget arbejdsliv. Ja, der var jo sådan, vi gik igennem noget i, slutningen af 90'erne og 2000, ikke, hvor alle de her medarbejderseminarer handlede jo om det der med at finde sin indre passion og virkelig få faktisk kampgejsten op, ikke? Eller sådan, det her, det brænder jeg for, og sådan, man kan ligesom høre stemningen sådan blive kørt op, ikke? Ja. Og det er selvfølgelig dejligt, hvis man brænder for sit arbejde, men det er blevet det her krav om, så det bliver hele tiden talt om det ude på arbejdspladser. Hvad brænder du for? Og der er gået sådan helt overordnet set også et skifte fra det her med, hvad er det for en opgave, vi skal løse, og så gør vi det, og til at vi netop selv skal ligesom være den primære drivkraft. Og det er selvfølgelig også meget meningsfuldt for mange, der er noget godt i det, men det har også en bagside. Vi har også det her, der var det her slogan, som Barack Obama han havde, da han blev præsident, Yes we can. Ikke? Ja. Og det er sådan meget, synes jeg, betegnende for det arbejdsliv også, og liv i det hele taget, at vi ligesom, vi kan, hvad vi vil. Mm. Og det er ligesom hele tiden det, der er drivkraften, med at alle de mange muligheder, og dem skal vi udnytte. Men det er, det kan vi simpelthen ikke. Og det bliver vi syge af. Ja. Og hele tiden at have det blik. Ja. Ja. Der er jo også det, som du også skriver, at den der ledende rolle, hvor man skal motivere medarbejderne til at arbejde, den falder fuldkommen væk. Fordi nu gør vi det selv, ikke? Jo. Vi sidder selv med pisken. Ja, for det bliver det her med, at vi, det bliver den der, altså sådan, ja, vi kommer selv til at være dem, der presser os selv. Ja. Ikke? Altså, at vi kommer til at internalisere det. Vi tænker sådan, jamen, jeg vil jo gerne være motiveret til mit arbejde. Jeg vil jo gerne være den, der ligesom kæmper for arbejdet og for de her projekter. Så vi ligesom får internaliseret de der ydre ligesom krav. Og det er jo egentlig meget interessant, at man kan se jo denne her overgang til, hvor man går fra det, man kan kalde disciplinærsamfundet, hvor man ligesom bare får besked på, hvad man skal gøre, og man får også besked på, hvad man ikke skal gøre, og så skal man ligesom bare løse opgaven. Ikke? Den overgang til ligesom præstationssamfundet, hvor man i højere grad selv, hvor det bliver den indre drivkraft, det kan man se som et skifte, men man kan også se på det som en fortsættelse i forhold til vækst og produktionskrav. Altså fordi du kan kun få folk til at producere til en vis grænse, når de får besked på, hvad de skal gøre. Men hvis de bliver overbevist om, at det er deres egen sådan mission i livet at gøre de her ting, så kan de producere endnu mere. Ja. Så i virkeligheden er det en magtmetode til at få folk til at præstere endnu mere på arbejdet. Det skal man være enormt opmærksom på.
så det er da dejligt, hvis man er motiveret på sit arbejde. Man skal bare være opmærksom på, at der ligger også en eller anden interesse om, at folk er motiveret, fordi de så præsterer mere. Ja. Og vi ved også, at altså nogle af de mennesker også, der er allermest stresset, det er mennesker i omsorgsarbejde. Fordi fordi når du er omkring andre mennesker, og det er dem, der ligesom, så du bliver både mere motiveret, det er mere meningsgivende. Dermed er det også en buffer mod stress, fordi det ved man, at mening er. Men det gør også, at folk presser sig selv noget mere. Ja. Så, og det skal man også der skal man simpelthen være meget mere opmærksom på at hjælpe med at få sat nogle grænser, og så i øvrigt have nogle vilkår, der gør, at man kan træffe nogle beslutninger ud fra menneskelige hensyn og faglighed og så videre, og hvor det ikke bare bliver det her også præstationskrav om, vi skal nå så mange x antal mennesker, vi skal nå at behandle per tidsenhed. Ja. Det stod meget klart for mig. Jeg tror også, at du sagde det lige, men jeg tror også, du har skrevet det i bogen, sådan, at magten er blevet internaliseret. Ja, der er rigtig meget magt i det her. Ja. Jeg kan også nogle gange få det sådan helt dårligt, når jeg ser sådan nogle medarbejdere seminarer med nogen, der står og synger og skal gejle folk op, ikke? Og jeg tænker bare sådan, det er hjernevask. Ja. Det er det. I er ikke klar over det, men det er det. Det er sjovt, fordi eller det er ikke sjovt, men det her med præstationssamfundet, det kan også blive en hæmsko for at se, hvor presset man er. Altså ikke alene presser man sig selv, men jeg har hørt mig selv sige i tidernes morgen, men jeg hører også mange andre sige, jamen jeg er jo ikke stresset, for jeg kan rigtig godt lide mit arbejde. Ja. Det kan godt være, at jeg arbejder længe, og jeg arbejder igen, når børnene er lagt i seng, arbejder indtil kl. 12, men jeg kan godt lide det. Ja. Ja, men det betyder ikke, at det er godt. Nej. Fordi du står stadigvæk over for den her umenneskelige krav til opgaven, som lige meget hvor mange timer nærmest du ligger i døgnet, eller hvad har du tænkt dig at lade være med at sove, eller sende din familie væk, eller hvor er det, du vil hen? Ja. Hvor er det slutter? Men det bliver også, arbejdet bliver også en måde, hvorpå vi nogle gange undgår at forholde os til de her eksistentielle grundvilkår. Altså til at forholde os til os selv som menneske. Så vi haster ligesom afsted, fordi der er en eller anden form for tryghed i det. Og vi ved jo også, det siger forskning også, at det her med at sætte sig ned, hvis man beder folk om bare at sætte sig ned i et lokale, hvor der ikke er noget, og de bare skal sidde med deres egen følelser og tanker, jamen det oplever mange som ubehageligt. Og derfor søger mange trygheden også ind i, at vi skal hele tiden ligesom være i gang. Ja. Og vi kan altid lige kigge ned i smartphonen og tjekke nogle mails. Og hele den der med bare at sætte sig et øjeblik og mærke efter, er svært for rigtig mange. Ja. Fordi så mærker man jo i virkeligheden måske lidt tvivlen. Ikke? Og den er ikke så rar. Så er det bedre at sige, at jeg er også vildt passioneret om det her arbejdsmæssige projekt, og nu giver vi den bare fuld skrald. Ikke? Så det meningsløse tilværelse der er blevet sat noget meningsfuldt arbejde ind i stedet for. Forsøger vi i hvert fald at overbevise os og hinanden om, at det er også super meningsfuldt. Ja. Men jeg møder jo også en hel del, som når de så kommer lidt op i årene, siger sådan, jamen jeg mangler ligesom at kunne mærke meningen med det, og jeg vil gerne tilbage også til sådan tidligere, der var jeg sådan ambitiøs med mit arbejde, og jeg havde ligesom noget at gå på mod, og ville gerne en masse ting, hvor jeg også siger, at det er ikke sikkert, at de nødvendigvis kan finde tilbage til det, eller skal finde tilbage til det, for det kan også være, at de har gjort sig nogle erfaringer om det at leve, ikke? Altså at der er nogle andre ting, der måske er vigtige, hvor man som yngre måske bedre kan blive indsluset i sådan en, nu skal jeg give den fuld skrald med arbejdet. Så det er ikke sikkert, at vi skal tilbage til, fordi det er ikke nødvendigvis det, der nødvendigvis er den gode tilværelse. Selvom man selvfølgelig også godt må. Man må også godt være engageret i sit arbejde. Jeg synes, at det er virkelig fedt og godt. Det skal vi skal heller ikke udskamme. Det må heller ikke gå den anden vej, ligesom at sige, nu skal vi også
udskamme det og arbejde. Hvis man gerne vil det, så skal man måske så bare fravælge nogle andre ting og være bevidst om det, ikke? Kunne man sige det sådan, at man skal være opmærksom på, hvad det er for nogle værdier, man overtager? Ja, man skal være opmærksom på, hvad det er for en verden, man er en del af. Hvad er det for nogle kulturer, man er en del af? Den tyske filosof Martin Heidegger, han siger det her med, at hvis jeg skal forstå, hvem jeg er, så skal jeg forstå verden. Og det synes jeg simpelthen er så vigtigt, at vi skal netop ikke, når vi skal forstå os selv, så skal vi ikke ligesom bare kigge ind i os selv. Og der er ikke ligesom et eller andet aflukket indre, som vi kan kigge ind i og finde ud af, hvem vi er. Selv vores grundlæggende følelsesliv er enormt påvirket af, hvad det er for en verden og kultur, vi er en del af. Og derfor så skal vi forstå, hvad det er for nogle, hvad er det for nogle kulturer, eller hvad er det for en arbejdsmæssig kultur, hvad er det for kultur generelt, vi er en del af. Og for det er en vigtig vej til selvforståelse. Ja. Jeg læste lige meget kort på LinkedIn, og jeg har ikke gået dybere ind i det, skal det siges, men det var Dennis Nørmark, der lagde en undersøgelse op. Jeg tror, det var Djøf, der havde lavet den omkring. Jeg kan snart ikke huske, hvad tallet var, det over halvdelen, måske tæt på 60% af offentlige ledere, synes ikke, det er karrierefremmende at lede nedad. Nej. Så det de leder efter er at lede opad, altså gøre, hvad lederen over siger. Fordi det er det, der er karrierefremmende. Ja. Og så tænker jeg også, hvis det er sådan et miljø, man arbejder i, altså så bliver det jo ikke så meget kernen i arbejdet, der bliver det vigtige i virkeligheden. Nej, men det møder jeg helt bestemt også en hel del. Man er meget optaget af at ligesom levere opad, men det er jo fordi, vi får skabt en kultur, hvor at vi også bliver ligesom løsredet fra, hvad er det egentlig for noget arbejde, vi udfører. Fordi at der er skabt organisationer, hvor at de sådan bureaukratiske processer fylder rigtig meget. Hvad er det for nogle dokumenter, der skal leveres op og i systemet, bliver lige pludselig meget styrende. Og hvad er det for nogle mål, som der er sat op ovenfra, som vi ligesom skal leve op til, og så kan jeg måske få en bonus. Og, altså det bliver der diskuteret vidt og bredt, ikke? Og det synes jeg, og det er det, der ligesom tit i mange organisationer får fokus. Det er forståeligt, altså det er jo forståeligt nok, fordi hvis ikke man ligesom er med på den der jargon og følger det der, så risikerer man jo også at miste sit job. Ja. Så jeg oplever rigtig mange, som jamen så spiller man et eller andet spil. Ikke? Man skal leve op til nogle KPI'er, Key Performance Indicators, ikke? Nogle måltal, som er fuldstændig løsrevet fra, hvad er det faktisk for et arbejde, som man egentlig udfører. Hvad er det for nogle mennesker, man skal forsøge at hjælpe? Og det oplever jeg nogle gange i organisationer, man slet ikke fortalt om. Ja. Og det er med til at altså fremmedgøre os fra, hvad er det faktisk, og det undergraver mening, ikke? Altså fremmedgøre os fra, hvad er det faktisk, vi skal løse opgaver, hvem er det, vi skal hjælpe. Vil du sige lidt mere om det, om hvad du mener med fremmedgørelse? Ja, det har rigtig meget at gøre med den måde, som vi har indrettet vores arbejdsliv på. Og man kan sige, at rigtig mange af de arbejdsmæssige metoder, vi bruger, skvulper også ligesom over i privatlivet. Altså det her med, at vi skal måle på tingene, altså hvor vi begynder at få et blik for sådan hele effektivisering af arbejdsgange. Ikke? Det er jo også noget, der ligesom så skvulper over i privatlivet, hvor vi også skal måle på rigtig meget. Når vi dyrker noget sportløb på en tur, jamen, så skal vi også måle på, hvor hurtigt går det, og hvor mange kilometer, og hvor mange skridt, og alt sådan noget. Ikke? Ja. Og hvis vi så skal finde ud af, var det en god løbetur, så skal vi lige kigge på løbeuret, ikke? Ja. For at finde ud af, var det det. Det er ikke nok bare at lytte ind til sig selv. Og det er jo noget, der kommer fra arbejdslivet. Så det skal vi bare være opmærksom på, at det blik også, vi får på hinanden i arbejdslivet, det trækker vi altså også nogle gange med over i privatlivet. Den måde, det der karakteriserer vores arbejdsliv, er jo i høj grad arbejdsdeling. Altså at vi får lavet en masse processer, hvor tidligere, jamen altså tilbage, der handlede arbejdet om at skaffe føde. Og sådan de ting, vi havde behov for at kunne have noget bolig. Når vi så havde samlet mad og brænde nok, så holdt vi fri.
Ja. Og det gav sådan en eller anden grundlæggende mening. Det er også derfor, altså der er en grund til, at Bonderøven er et af de mest sete programmer i tv. Ikke? Ja. Fordi folk sidder ligesom og siger, at det giver jo egentlig meget god mening. Altså det er fordi de oplever fremmedgørelsen i deres arbejdsliv. At de egentlig nogle gange sidder og tænker, jamen jeg er med på det her projekt, men jeg ved ikke rigtig helt, hvad skal det egentlig lige gøre godt for? Jeg kan se, at jeg får skrevet nogle forskellige ting ned og laver forskellige dokumenter, men jeg ved faktisk ikke helt, hvad betyder det egentlig? Får det noget? Fører det noget med sig? Eller er det bare endnu et dokument, der kommer til at cirkulere rundt i en organisation? Mm. Så det bliver sådan løsrevet lidt det bliver løsrevet, vores arbejde bliver løsrevet fra noget grundlæggende mening. Vi bliver også reduceret på arbejdspladsen til sådan til tal i et regneark, hvor man har antallet af årsværk, ikke? Som er et decimaltal, fordi det er ikke rigtig levende mennesker, det er bare antal arbejdstimer. Ikke? Ja. Men det er også sådan, man taler, det er også tit det blik, man får. Og der er også rigtig mange ledere i øvrigt, jeg møder, der bliver klemt i det der siger sådan, okay, jeg har fået at vide, du ved, nu skal jeg afskede så og så mange, jeg har fået at vide, du ved, jeg har bare fået tal, men for mig er det jo rigtigt mennesker. Ikke? Og der kan man opleve så utroligt splittet. Det der sker, det er, at man jo bliver fremmedgjort. Så man oplever sig ikke rigtig i kontakt med det, man egentlig laver. Mm-hmm. Og det tror jeg, vi kan sige også sådan helt generelt. Altså vi kommer til at arbejde på sådan en overfladisk måde. Og vi zapper også rundt, sådan, når vi sidder hjemme på sociale medier og så videre. Og det gør, at vi aldrig rigtig helt kommer i kontakt med det, vi rent faktisk laver. Der er ikke rigtig tid til fordybelse. Fordybelse er ikke noget, som... jeg tænker ikke, at man ser det så meget i jobopslag heller. Altså det er ikke særlig mange steder, jeg ser, du skal være god til at fordybe dig. Nej. Det er ikke sådan en efterspurgt kvalitet. Du skal kunne lide at have travlt. Ja. Ja. Så multitask skal have mange bolde i luften. Ja, have mange bolde i luften. Ja. Men det gør, at vi aldrig rigtig kommer helt i kontakt med det, vi laver. Det gør også, at vi kommer heller ikke helt i kontakt med andre mennesker. Fordi når vi skal holde møder, så ved vi ligesom allerede, vi har allerede en idé om, hvad er det, vi skal have ud af det møde. Hvad er det, vi skal have andre mennesker til. Så vi får sådan en instrumentel omgang med hinanden. Vi har faktisk ikke rigtig tid til at sætte os og være nysgerrige og prøve at lære noget nyt fra den anden, fordi vi har jo et mål, vi skal nå. Ja. Men i sidste ende gør det os også fremmed over for os selv. Mm-hmm. Vi bliver i tvivl om, hvem er vi selv? Og det står virkelig i centrum af oplevelsen af stress. Ja. Altså det er det her med, jeg kan ikke længere genkende mig selv. Jeg kan ikke længere mærke mig selv. Og det er en fortvivlende oplevelse. Mm. Og jeg tror også, du skriver det i bogen noget med, at før stressen sætter ind, men når man er ramt af den her fremmedgørelse, så er det også det, der kan give en sådan lidt en følelse af tomhed, og at man hele tiden længes efter noget, så bliver det en eller anden vild fed palmestrand et eller andet sted. Altså så bliver det, så tænker man, det er det, der skal udfylde det her tomrum i mig. Ja, der er rigtig mange, der oplever den der tomhedsfornemmelse, men det er også derfor, man netop så skal man hele tiden holde sig i gang, fordi at når man så sætter sig ned og mærker efter, hvordan har man det så egentlig? Jamen, så mærker man jo lige pludselig, at man er i tvivl om, og har svært ved at mærke meningen med det, man gør. Og jeg møder også mange, der også har det som en udfordring, når de så bliver ramt af stress og bliver nødt til at blive sygemeldt. Fordi så er det blevet til en fortælling om sig selv, hvor man ikke kan sidde derhjemme og lave ingenting. Det er jeg ikke typen, der kan. Ja. Og det er jo fordi, at så er der ingenting, eller sådan føles det. Så oplever man, at så er der ingenting. Det møder jeg rigtig meget, hvor jeg også spørger om, altså fordi det her arbejde er blevet så vigtigt for vores identitet, ikke? At folk netop oplever, jamen hvis det spørger jeg så nogle gange, hvad så du ikke arbejdet, ikke? Hvad så? Så bliver det er jo en skræmmende følelse for mange i virkeligheden, ikke? Så er de sådan, jamen, hvem er jeg så? Ikke? Ja. Jamen det kunne måske være værd
at udfolde det lidt mere. Ja. Jeg læste på et tidspunkt, det er jo irriterende, at jeg ikke skrev kilden ned, men en stor undersøgelse, der er blevet lavet omkring oprindelige samfund rundt omkring i verden. Ja. Og hvor man havde fundet ud af ved at observere dem, men også man havde mange, mange års observationsstudier, sådan 30-40 år gamle, at det, som vi nok, sådan, hvis vi var inde i en naturlig rytme, ville gøre, det var at arbejde 15 timer om ugen. Ja. Og så, hvad vil vi så lave de resten af tiden? Ikke? Altså, der vil vi bare være til. Og det er jo det, man ser fra de kulturer. Der er jo masser af kunst, kunsthåndværk, som man udfolder sig selv, når man så ikke arbejder. Det er også noget, som er meget beskrevet af den tyske filosof Hannah Arendt, som jeg er meget begejstret for. Hun beskriver rigtig godt det her skifte, der har været også i sådan vores rytme, hvor hun siger tidligere, der var redskaberne, det var nogen, vi brugte. Det var nogen, vi ligesom var herre over, og det fulgte ligesom den kropslige rytme. Vi arbejdede og fungerede i det hele taget i forhold til sådan en kropslig, biologisk rytme, hvor værktøjerne hjalp os med det. Men i dag, der er værktøjerne, teknologien har overtaget i høj grad styringen af vores liv, så det er værktøjerne, der i høj grad, og teknologien, der styrer rytmen i vores liv. Der er kommet sådan det hun jo beskriver, det knytter sig meget til industrialisering omkring sådan en maskinrytme, der styrer vores liv. Altså hvor meget kan vi jo ligesom producere. Og det tror jeg er, og i dag, jamen der kan vi jo være produktive hele tiden. Altså at computeren kan være tændt i døgndrift, vi kan være online hele tiden, vi har lys, vi kan være vågen 24 timer i døgnet. Indtil vi jo så ikke kan mere. Men altså som udgangspunkt, så er der ikke noget, der ligesom, altså det er ikke længere os og vores sådan grundlæggende behov, der er styrende i vores tilværelse. Mm-hmm. Og det er utrolig vigtigt at være opmærksom på det. Mm. Og så er vi næsten på vej ind i det sidste, jeg godt vil tale med dig om, nemlig det, som du kalder den sociale acceleration, som jeg også synes er vigtigt at få øje på. Kunne du tænke dig at sige noget mere om det? Ja, den er nemlig rigtig vigtig. Det er sådan en underliggende kraft i vores liv, som styrer os rigtig meget, men som vi ikke altid har blik for. Det, som er rigtig vigtigt, og som også står meget centralt i min bog, det er, at uvisheden er stigende i vores liv. Og uvished er en stor stressfaktor. Hvad mener du med det? Fordi så bliver jeg sådan, nu kan jeg sådan høre min mand sige sådan, men der var også uvished i gamle dage, og der var meget større uvished. Der vidste man ikke, om det blev storm i morgen eller hvad, og man kunne fange fisk i næste uge og sådan noget. Ja. Det er også det er selvfølgelig også rigtigt nok, men det har fået en anden karakter. Det skyldes blandt andet, at vores mulighedsrum er blevet meget, meget udvidet. Der er rigtig mange flere ting, vi skal forholde os til, og de muligheder, vi har i vores liv, er blevet meget, meget større eller antallet af muligheder er blevet meget større. Altså, det er jo også en af grundene til, at man siger, unge mennesker, hvorfor er de så for stressede, fordi er de ikke også bare forkælede, er der jo nogen, der ligesom siger. Ja. Og hvor jeg siger, hold lige fast her, fordi man skal forholde sig til så mange ting som ung i dag, som man i hvert fald ikke skulle forholde sig til, da jeg var ung, med hvor skal man kan studere, arbejde alle steder i verden, ikke lige nu under coronaen, men ellers så kan man jo. Man skal forholde sig til køn, man skal forholde sig til, hvem er man i meget højere grad end tidligere. Og jeg vil sige, inden der ligesom kom corona, der var det lidt sværere også at komme igennem med det her budskab om, at vores liv er meget uforudsigeligt, men nu virker det også, som om folk lidt bedre kan forstå det, ikke? Altså, at vi kan blive ramt, og bliver det jo også i forskellige sammenhænge ramt af hændelser, som vi simpelthen ikke kunne forudsige. Og det er noget, som er
stigende også i kraft af den her sociale acceleration og den teknologiske udvikling, som driver forandringstempoet, som er ekstremt højt. Og det gør, at det bliver meget sværere at forudsige, hvad der sker i morgen end tidligere. Og den her sociale acceleration, den, hvis jeg lige skal sætte et par ekstra ord på den, ja, meget gerne. Den handler om, at vores liv foregår i et højere tempo end tidligere. Det er drevet af transporthastigheden er steget, kommunikationshastigheden er steget, de forskellige måder, vi producerer på, der er hastigheden også steget, men vi har jo, der er mange flere ting, vi forsøger også at nå, men vi har, uden at vi har fået mere tid til rådighed. Fordi det, der sker, når teknologien udvikler sig, det er, at vores sociale omgang med hinanden også udvikler sig. At det lyder jo egentlig meget smart med kommunikationshastigheden steget, at frem for at vi skal sidde og skrive et brev, så kan vi sende en e-mail, eller vi kan sende en sms, eller vi kan lave sådan instant messaging, ikke, hvor vi lynhurtigt kan få svar. Problemet er bare, at der med den udvikling er sket en forandring i vores sociale omgang, så vi forventer os, at folk responderer meget hurtigt. Så det er det her med, at man sender en mail, og så er der mange, der føler sig kaldet til at ringe ret hurtigt efter og høre, har du lige fået tjekket den der mail, ikke? Ja. Hvor det er sådan lidt, jamen det er jo skriftlig kommunikation, det skal der lige, det skal der ikke haste så meget, men det gør det jo mere og mere. Så vi forsøger hele tiden at optimere og effektivisere og udvikle teknologi, der kan hjælpe os, men det gør bare, at hastigheden stiger endnu mere. Så når vi taler om fast food, ikke? Vi taler speed dating, måske ikke så meget mere, fordi nu er det jo blevet Tinder, hvor det er lige det er swipe, ikke? Altså du ved, det er lige få sekunder, man nu har til at vurdere, om der kunne være interesse. Vi skal hele tiden optimere på tempoet, gøre tingene hurtigere og hurtigere, og det gør, at vi hele tiden får den der oplevelse af, at vi skal løbe hurtigere og hurtigere for at følge med. Vi skal hele tiden effektivisere. Hele tiden forandre. Ja, og dermed så stiger forandringstempoet stiger jo også voldsomt. Ja. Det er noget af det, jeg også oplever meget i organisationer, ikke? At inden man ligesom er færdig med det ene organisatoriske forandringsproces, så er der jo et nyt på vej. Ja. Og der er også sådan en desynkronisering mellem, hvad er det for nogle hvor lang tid tager det at træffe beslutninger om noget, og så rent faktisk at udføre det, eller at arbejde med det. Altså, hvor lang tid tager det at købe noget på nettet? Jamen, vi har meget nemmere adgang til at kunne træffe alle mulige beslutninger, til at kunne købe flere ting, nyt fitnessudstyr, alle mulige ting, nyt køkkenudstyr. Men vi har ikke fået mere tid til rent faktisk at bruge dem. Nej. Og det er jo også en af grundene til, at i dag der er nogle af de mest, der er sådan meget populært tv-programmer også om at rydde op. Ja. Fordi vi efterhånden har fået samlet så meget skrabbel sammen, at nu har vi i virkeligheden travlt med at få ryddet op. Så vi lever hele tiden i denne her sociale acceleration, hvor vi skal, hvor tingene skal gå hurtigere og hurtigere. Vi skal nå mere på kortere tid. Vi sover også mindre. Fordi vi skal hele tiden nå mere. Og den konsekvens, det er den her fremmedgørelse. Hvor at vi når ikke at have kontakt med tingene. Vi når heller ikke rigtigt at dyrke vores kompetencer og udfolde dem, fordi det bliver også sådan, at det bliver også lidt tvivlsomt. Giver det mening? Fordi tingene kan nå forandret sig så meget, at hvis jeg skal bruge 3 år, 4 år på at udvikle en kompetence, jamen så ved jeg ikke, om den overhovedet kan bruges til den tid. Ja. Så vi får et meget kortere sigte. Og og det ved man også bare, at det øger den her fremmedgørelse og gør os mere stressede. Så hvad stiller vi så op? Altså hvad stiller vi op med, at vi faktisk er et præstationssamfund, og vi er inde i noget kæmpe social acceleration, hvor alting bare går hurtigere og hurtigere og hurtigere?
Jamen, vi skal jo først og fremmest være opmærksom på det, ikke? Fordi vi netop ikke er opmærksom på hele den der sådan forventning om at følge med, og vi skal ligesom hele tiden være lidt med på beatet. Og det er også fordi, at vi ikke forbinder det at stoppe op med ro, men med frygten for at sakke bagud. Ja. Ikke? Fordi vi hele tiden får at vide, at vi skal hele tiden holde os relevante på arbejdsmarkedet. Hvis ikke vi hele tiden ligesom udvikler os, jamen så bliver vi irrelevante. Ikke? Og det er jo ikke særlig rart at få at vide. Det er i virkeligheden en stor stressfaktor. Ja. Men det at blive opmærksom på, hvor meget det former os, og igen også er noget, vi sådan internaliserer, altså så vi føler også, at det er vores eget behov tit. Om det er også mig selv, der gerne vil. Ja. Ikke? Der skal vi nogle gange lige være opmærksom på, jo, men der er også den her ydre pres på det. Så det at blive opmærksom på det, der er også nogle modkulturer, slow living, slow food og de her ting, hvor at, jamen, der bliver sat pris på, at tingene foregår i et lidt langsommere tempo. Og det her med at dyrke fordybelsen. Så er der også noget i vores møde med andre mennesker, at det at vi, der er en tysk sociolog, der hedder Hartmut Rosa, der taler om resonansbegrebet. Og resonans betyder jo genklang. Ja. Så det at det står i modsætning til sådan en sådan instrumentaliserende relation til verden og til andre mennesker, hvor vi skal bruge hinanden til noget, hvor vi går ind i relationen og ligesom har allerede en forestilling om, hvad er det, vi skal have den anden til. Så i virkeligheden giver os tid til at være mere åbne og nysgerrige. Ja. Så det er, kan man sige, en modgift. Ja. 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 Og dyrke resonansen. Ja. Ja. Hvor vi ikke har den der sådan meget instrumentaliserende omgang med verden, men har en mere åben tilgang. Ja. Og en mere nysgerrig og altså tilgang til at møde andre. Ja. Så for lige at opsummere det, så det du siger, det er ved at blive opmærksom på de her strukturer, der er i samfundet. Ja. Der kan vi begynde at måske træde et skridt væk fra dem, og ikke bare med det samme internalisere det. Ja. Eller når andre gør det. Jeg ser det for eksempel meget, når mine klienter møder kommunen eller deres praktiserende læge. Ja. Så får de ofte at vide, at de ikke må være væk for lang tid fra arbejdet, fordi så kommer de aldrig tilbage. Og så er det, jeg sidder sådan og siger, hvor mange års uddannelse var det, du havde, før du arbejdede? Ja, der havde jeg folkeskole og gymnasium, måske 3 eller 5 eller 8 års videregående uddannelse, ikke? Så selvom du var væk fra arbejdsmarkedet i alle de år, så fik du alligevel et arbejde. Så måske kan du godt få et arbejde igen, selvom du er væk 6 måneder. Men det er jo noget, som folk bliver bange for, ikke? Og det er lige præcis også det her med, at jamen, fordi der hele tiden ligger, enten får man direkte at vide, eller også ligger det indirekte, at så er man ligesom ikke rigtig relevant. Man skal holde sig relevant og holde sig opdateret og klar og være med. Fordi ellers så bliver man ligesom, så kører toget. Ikke? Ja. Det gør det altså ikke nødvendigvis altid. Men det er simpelthen fordi folk de har taget den her opfattelse af verden og gjort det til en sandhed. Ja. Ja. Og så det andet du sagde, det var netop det her med resonans. Give sig tid til indlevelse og fordybelse. Ja. Ja, men det synes jeg åbnede op for rigtig mange perspektiver. Jeg håber, at der også er rigtig mange, der lytter med, som får åbnet op for hvad det er, vi går rundt i, hvad det er for en verden, vi går rundt i, og hvordan vi også kan bruge os selv på en anden måde, trods det, vi går rundt i. Så tak skal du have, Mette, fordi du havde lyst til at dele al din viden. Meget imponerende og dejligt at høre. Tak for invitationen. Tak fordi du lyttede med til Samtaler om stress. Og husk at dele Samtaler om stress. Samtaler om stress er usponsoreret,
Og det betyder derfor rigtig meget for mig og alle, der deltager, at så mange som muligt hører samtaler om stress. Så del den på de sociale medier. Send det til din ven eller din mor. Du kan også abonnere på Samtaler om stress. Derved øger du chancen for, at andre finder den. Og endelig kan du give Samtaler om stress en anmeldelse fra det medie, du nu lytter fra. Hvis du har spørgsmål til stress, til traumer, til belastningsreaktion, udbrændthed eller angst, så er du velkommen til at skrive en mail til mig. Og så vil jeg svare på spørgsmålene i en kommende podcast. Du skal skrive til mail@lindaklodpræstholm.com. Linda Klod Præstholm er i et ord, og A er med A-E, så jeg staver det lige for dig. LindaKlodPræstholm.com. Og så kan du læse meget mere om stress og behandling af stress på hjemmesiden behandlingafstress.nu. Følg mig på Instagram under stressbehandling, eller find mig på Facebook under Linda Klod Præstholm _behandlingafstress.nu. Pas på dig selv.